tid med en good so. Stemning i top nu, for alting er godt. Hej alle sammen, velkommen til en good so's første YouTube-video. Philip, hvor er vi i gang? Vi er bagmændene bag tøjmærket en good so, og vi skal prøve os af med et nyt koncept, som hedder en dag med upcomings, hvor vi kommer til at besøge alle mulige upcoming personligheder, og det kan være alt fra sportsøvere til artister, som for eksempel vi skal ud og besøge i dag. I dag der skal vi nemlig ud og besøge upcoming artist Ferslev, og vi skal en tur med ham i studiet, hvor vi skal prøve lidt af, for eksempel selv lægge nogle bars. Jeg knipper hen som Bentner, oh lord. Gå på flip lidt direkte fra Momondo, ay. Og derudover så inden da, så skal vi selvfølgelig lige ud og lige hygge lidt med ham. Og derudover så skal du lige få trimmet det her skæg. Ja tak. Så bro, lang tid siden. Ja. Velkommen til hovedstaden. Tak fordi vi måtte komme. Fuldt klar til at komme i studiet i dag. Bare så vi er blevet lagt hjemmefra. Skaffet Top Guns gamle studie til os. Så godt komme. Ja, så der skal jeg prøve at lægge lidt linjer. Sindssygt. Det er fucking fedt. Skal vi rykke eller noget? Ja. Skal se, det er faktisk inde af porten herovre. Producer er lidt forsinket, så får lige en lækker kebab på Kebabery. 3 gange Berliner døner, så kører det ikke også? Lad os se, hvad den kan. Nå, men vi går way back fra de gode gamle tider i Nævr, hvor vi hyggede lidt på skolen som vikar dengang, ikke også? Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan startede hele karrieren egentlig? Hvordan kom du overhovedet i gang med musik og så videre? Der startede på gymnasiet, der var en af drengene i klassen, som havde nogle venner uden for gymnasiet, som lavede musik sammen. Og så en af de drenges storebror, han var producer og havde sit eget studie derhjemme, ude i sådan et annex, eller hvad man kalder det. Så jeg tog med dem i studiet, og så var jeg med et par gange, tror jeg, med 3-4 gange. Og så pludselig så var de gået lidt død i det, så er det sådan her, hvad Ferslev? Skal du prøve? Skal du lige prøve? Jeg har altid skrevet lidt ned sådan i noter, det har altid sådan lidt været noget, jeg gjorde. Du ved, nogen skriver dagbog, men jeg har sådan, så har jeg bare skrevet rim ned. Og hvor meget tid bruger du sådan på det? Altså nu, jeg er begyndt at pendle her, efter jeg startede på studie her i København, så jeg skriver gerne lidt i toget, både til og fra skole. Og så ellers sådan en god gang imellem, når jeg lige føler for det. Nogle bestemte tidspunkter, hvor du bliver mere eller mindre sådan inspireret af forskellige ting? Altså, jeg har altid sådan skrevet sådan lidt eftertænksom, kalder man det. Altså sådan med mine tanker og følelser. Men ellers så er det sådan meget hverdagen. Jeg har prøvet at holde det meget sådan, hvad det er. Noget, som alle kan relatere til. Så jeg bare giver den en skalle og bare bliver ved, så kommer det lige så stille. Så det er det. Jeg spillede 2 koncerter indtil videre. Så jeg spillede nede på Handelsskolen nede i Næstved. Der skulle jeg varme op for G-Million til deres kunstnerfest. Så det var det var mega fedt. Men mit første show, det var faktisk inde på noget, der hedder Club Nuit nede i Næstved. Faktisk min manager og nogle af hans drenge, der har startet det. Du kan spørge direkte fra Næstved. Som vi spillede på Sound for jer udvikling. Jeg var backstage. Det var faktisk efter Casey havde spillet. Så Caseys håndklæde lå der. Det var lidt fedt. Jo, altså hvis jeg hører en, der spiller den, eller der er nogen, der kommer og siger, hey, jeg kan hele første vers af den der, eller det der er mega fedt. Det er jo det. Altså, det er jo sådan noget der. Det er i hvert fald det fedeste ved at have et tøjmærke, føler jeg. At se folk gå i det, represent. Ja, det er det. Det er jo det, altså, det er det fedeste at kunne give igen. Den der følelse af, at man sådan nærmest har et lille community om det, man laver, ikke også? Hvor mange sange regner du med at indspille i dag? I dag? Altså, jeg er tit ret optimistisk, så går efter 3-4 sange i dag. Jeg skal i gang med så småt at lave en EP nu her. Så jeg har nogle singles med nogle features, og så skal jeg have en EP ud. Vi har jo hørt rygter om, at der kommer et rimelig fedt feature på et tidspunkt. Så det må folket ude, de må glæde sig. De må bare glæde sig. Hvis alt går vel, så kommer der noget. Så vi har faktisk forberedt en lille lækker ting til dig, og vi tænker, at du skal prøve at designe din egen tee i dag. Design? Ja. Okay. Er det noget, du tror, du kan finde ud af? Ja. Og jeg maler lidt en gang imellem, når jeg keder mig i fritiden. Så vi har forberedt lidt her, 3 forskellige farver, så må vi se, hvad du kan cook til os. Så det er faktisk et koncept, vi kommer til at køre i hver video, at vores personlighed skal designe deres egen t-shirt. Et er, at de ligesom har deres profession, han er artist, men noget andet er ligesom for os at lære om designs og så videre. Og man kan sige, at det går også lidt begge veje, ikke også? Altså vi får lov til at lade Ferslev prøve lidt af det, vi lærer i vores hverdag, og så bagefter skal vi også lidt prøve af, hvad du laver i din. Det er det der main focus,
Men vi føler, det er et fedt twist, ligesom at blande vores hverdag ind med deres. Det er lige lidt af begge verdener. Ja. Vi skal lige have en lille gennemgang af, hvad der skete og så videre, ikke? Altså, hvad er tankerne bag? Okay, så bagpå, der har vi Ferslev, mit kunstnernavn. FRSLV. Ja, det er vel sådan der en form for smiley, I kan se. En glad smiley, der rækker tungen. Og en, der er sådan lidt bob-bob, og så står der Ferslev nede i bunden. Ja, ej, det blev sgu da meget godt, synes jeg. Jeg er enig. Jeg synes, det er lige den tørre, og så kan vi prøve på. Og se, nej, enig. 100%. Inden vi slutter, så får vi lige prøvet den på, så vi lige kan se, hvor lækkert det er blevet. Lad os. Hvem skal vi gøre det her med næste gang? Hvem skal lave sådan en her 10 næste gang? Det må I meget gerne skrive ned under, så ser vi, om vi ikke kan få det til at lykkes. Ja. Det her, det sker. Porten åbner. Så bro, godt at møde dig. Mathias. Fedt, du måtte komme. Mathias. Jeg ved ikke, om du har hørt det, men vi skal også ligge på bars, mig. Det skal nok blive en fornøjelse. Der er blevet cooket hjemmefra, intet mindre. Ja, vi har forberedt os godt i hvert fald. Okay, vi er ankommet til studiet. Boys er samlet. Produceren er klar, intet mindre. Vi kan lige se herovre. Setup. Fucking fisk. Og vi har selvfølgelig taget lidt lækker med til Ferslev her. Ferslev har ikke en gudso på. Kæmpe fejl. Der kommer selvfølgelig lille lækker der fra vores side, ikke også? Og så er vi klar til at lægge barsen nu. Så lad os bare se at komme i gang med det. Den er ny, den her jo. Ja, det er fucking lækkert. Nå, Philip. Skal vi høre, hvad du har til mig? Jeg knipper hende som Bentner, oh lord. Når days kommer, er rejsen aldrig kort. Da jeg var broke, brugte det rejsekort. Når dagsordner ændrer til Ferrari. Boost, I like to party. Damerne, de bange, jeg er farlig. Hun skriger, og jeg kalder hende for mami. I sengen, der er jeg fucking uartig. Ikke puller, hvis du typen den der sapi. Bang, konto boomer, jeg er klardrig. Hvis du tør, så bare kom og sig. I det, du åbner munden, er du done out. Jeg bedøvende og mangler slet ikke cloud. Min track record kunne komme model scout. Hun vil gerne ses igen, der er no doubt. Wow! Ja, tak. Sinds! Fuck, det er konge. Det skal være med, jo. Det skal være med. Det er sådan en lille adlib, jeg lige kører. Hey, vi har en gudso i huset. Gudso i huset. Der er helt varmt inde i studiet. Har vi der? Det er nogle tunge bars der. Vi kan leve op til dem. Der fucking stack på BIS-konto. Medlemsstifter er Endo Mondo. BVB Keeps. Jeg popper i Rondo. GBH flybillet direkte fra Momondo. Ay. Alle år, der bliver poppet på Shamondo. Skider på regninger og konto. Nyt drop, det bliver udsolgt pronto. Vores brand, ja, det hedder en good so. Siger! Mamma! Fuck, det er stilet! Var det? Godt. En gudso foran gardinerne. Philip Melberlinerne er herovre. Ferslev, der elsker gardiner, er herovre. Hvad har vi at sige? Du skal rate os, hvem der var bedst. Jeg tænker, vi skal have 3 parametre, ikke også? Ja. Jeg tænker, vi kører bars. Ja. Det er vigtigt, at der er god bars. Så kører vi flow. Du skal ligge ordentligt på beatet. Og så tænker jeg en levering. Jeg er fuld confidence. Der er mest confident i det. Ja. Klart. Jeg starter, det er mit første. Det er Melberlinerne, der starter. Okay. Nej. Slipper hen som Bentner, oh lord. Når days kommer, er rejsen aldrig kort. Da jeg var broke, brugte det rejsekort. Når dagsordner ændrer til Ferrari. Boost, I like to party. Damerne, de bange, jeg er farlig. Hun skriger, og jeg kalder hende for mami. I sengen, der er jeg fucking uartig. Jeg ikke puller, hvis du typen den der sapi. Bang, konto boomer, jeg er klardrig. Hvis du tør, så bare kom og sig. I det, du åbner munden, er du done out. Jeg vil døvende og mangler slet ikke cloud. Track record kunne komme til model scout. Hun vil gerne ses igen, der er no doubt. Okay. Alle år, der bliver poppet på Shamondo. Der fucking stack på BIS-konto. Endo Mondo. BVB Keeps. Jeg popper i Rondo. GBH flybillet direkte fra Momondo. Der fucking stack på BIS-konto. Medlemsstifter er Endo Mondo. BVB Keeps. Jeg popper i Rondo. GBH flybillet direkte fra Momondo. Tak, drenge. Come on. Hvad har du at sige? Jeg er positivt overrasket. Det må jeg give jer. Altså, bare det, I flyder på beatet, når man tænker på det første gang i studiet. Det er, hvis vi starter med bars,
kan lige tage nogle af dem, jeg lige har lagt mærke til. Jeg synes, den du fyrer med Model Scout, den er... Ja, track record. Ja. Den er godt deroppe af. Fra 1 til 10, hvad vil du sige, Philip Lowe der? Jamen, hvis vi har de 3 parametre, så synes jeg, vi gør det sådan, jeg siger, hvem der er bedst til hvad. Okay. Så vi starter med barsene. Og den giver jeg til dig, Philip. Ovenpå den her, det gør jeg. Så på barsene, der har vi Philip. Så har vi flowet. Der må jeg sige... Tak. Ja, det er, for det er faktisk det. Det der med flybillet, det er sindssygt. Det lyder fucking lækkert. Altså overraskende godt. Så flowet har vi herovre. Så er der leveringen. Ja, den får du også. Ja! Det gør du. Det bliver du nødt til. På det der, ovenpå det der flow, det er... Jeg siger tak for i dag, boys. Jeg smutter for i dag. Gå nu. Come on. Vi er i studiet med en good show. Stemning i top nu, for alting er godt. Og der er fyldt op i studiet. De er klar med et drop. Oktober vi op. Vi er i studiet med en good show. Stemning i top nu, for alting er godt. Og der er fyldt op i studiet. De er klar med et drop. Oktober vi op. Hey. Nej. Det var alt for i dag. Vi fik set, hvordan det er at være med Ferslev i studiet. Vi fik lagt nogle bars selv, og vi var ude og lave en lille t-shirt. Ja, det er den, I kan se her. Jeg har prøvet at være lidt kreativ, og I kan simpelthen vinde den ved at skrive ned i kommentarfeltet, hvem er Gustav og Philip, der lagde det bedste vers på den sang, vi lavede i dag. Vi glæder os til at høre jeres holdninger derude, og ellers så ses vi bare i næste afsnit af En Dag med Upcomings. Tak for det. Vi er i studiet med en good show. Stemning i top nu, for alting er godt. Og der er fyldt op i studiet. De er klar med et drop. Oktober vi op. Vi er i studiet med en good show. Stemning i top nu, for alting er godt. Og der er fyldt op i studiet. Svært ved at stå ret, svært ved at nøjes. Nemt ved at smile sort, nemt ved at kløse. Fuck, det er hjertetødt jo.